Det er også fjollet. Altså, du Du kan kan du ikke faktisk bare tage godt, dash? hvis det er... Du kan godt, hvis bare peger dig ind imod væggen, så skal folk selvfølgelig bare bevæge sig lidt væk fra det. Så skal man nok stoppe dig, og så bare pumpe dig lidt med damage. Det er bare sådan, vi... Meanwhile. Ind imod væggen, så skal folk selvfølgelig bare bevæge sig lidt væk fra det. De bliver ramt af dig. Så skal man nok stoppe dig, og så bare pumpe dig lidt med damage. Så. Det var bare sådan, vi... Det var bare sådan, ja, vi gjorde i søndags, uden Ja, problemer. men jeg tænker også, det er vejen at gøre det. Sådan. Enig. Ja, fordi det var sådan som jeg gjorde lige der, det er sådan, vi har gjort det hele dagen i søndags, uden nogen problemer. Det er sgu bare de andre, der skal adapt. Slut færdig videre. Du skal grip det andet at. Hvad for noget? Du skal grip det andet at. Ikke grip det, du gripper der, men det modsatte. Så højre, eller hvad? Nej, det hedder fucking venstre, når man kigger 4, mod platformen. Meanwhile. Der skal adapt. Slut færdig videre. Du skal grip det andet at. Hvad for noget? Du skal grip det andet at. Ikke grip det, du gripper der, men det modsatte. Så højre, eller hvad? Nej, det hedder fucking venstre, når man kigger 4, mod platformen. 3, 2, Det er demon styler. Det må vel an på, hvad for en vej man kigger på. Det er fordi, ham der Convoke kæft, the han begynder at råbe og spirits in skrige, så er jeg 7. helt forvirret. Flourish in 8. Nej, det er ikke, jeg så ikke skulle fokusere. 1. Job's done. 2.